Oh, hi. Ah, du bist so, du kriegst Rame. Pavel. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Lambda. Pavel. Nej, jeg er ikke gået ind. Hvorfor er der egentlig sådan en mærkelig lyd dernede? Hey, hey, ved du hvad, jeg synes, vi skal gøre. Skal vi egentlig gå derind og prøve at få XP og lige dække lidt op? Men det lækker altid, når jeg er dernede. Så skal du bide tænderne sammen. Ingen tvivl. Var det mig, der fik dig derop? Ja. Win. Det er så troll-agtigt. Sviske, vi tager noget cobblestone med derhen, og så laver vi noget videre på den der derovre. Men, det lagger altid med mig. Ja, yeah. Men vi får XP. Ja. Yeah. Og vi kan bare lige... Potions. Skal du ikke have cobblestone med? Du har. Nå. Jeg har potion. Og så er det bare mig, der skal gå med det hele. Ja. Yeah. Åh, vi har kun 3 tilbage, Sviske. Jeg har også 3 på mig. Åh, okay, ja, så er det så forsøger at give det mere mening. Jeg tager lige en healing, og en også en styrke potion, det er også nice. Vi ses! Vi ses! Øf! Fik et chok, så kommer der bare den der grisefjæs lige foran en. Oh my god, svæsk. Grisebæs. Grisebæs! Er det ikke den her vej? Jo. De er skræmmende. Åh oh, nej, man kan høre dem. Det er ikke så slemt. De lyder så skræmmende. Nej, nej. Lejl, hvor er det nemt at finde vej. Gør at finde et sted, hvor vi bare har lavet panikbygning og bygning. Nå oh, ja. Der har vi vores ene fælde. Fuck, der er allerede nogen derinde. Åh, skal vi til at drikke vores potions nu? Ja. Hvorfor ikke? Og så er det en strength potion. Glad for, at de ikke skader så meget. Og det giver meget XP. Ring. Giver rigtig meget. Jeg er allerede level 3, jeg var level 1, da jeg kom ind. Jeg er level 0. Du er kommet hurtigt frem. Ja. Skal vi ikke være det, vi skal vi bygge det her op, så? Ja, yeah, hvorfor ikke? Åh, ja! Pas på grisen! Pas på grisbæs! Har du ikke mærket? Au! Så var det, jeg slår mig hjælp på 2 slag. Jeg synes, grisbæsen fylder! Ja, gå tilbage! Væk med dig! Væk med dig! Væk! Væk med sig, vi gider ikke have dig! Sådan. Nu tror jeg. Nu begynder den at gå lidt væk. Sådan der. Væk lol, der. Lol, lige her er der ikke så slemt at falde ned, for der er jord. Åh. Oh. Men ellers er det bare sådan instant death. Sådan, nej tak. Hej. Du kan ikke få mig. Ildstiv. Ildstiv? Den ligner jo Steve. Det ligner Steve. Og så er det sådan ildagtige. Og dør. Ja, det er det også. Det er en fordel, det ikke, at der ikke sker så meget, når de sætter ild til en. Ja. Det er faktisk en rigtig, rigtig stor fordel. Til gengæld så... Arh, det er eneste, vi har mange slimeballs den her gang her. Hvor meget level er du nu? 10. Oh my god. Jeg må 40. Oh, jeg har kun level 3. Så er det mig, der skal have alle kills. Nej. Is, jeg skal blive så bange, at du har... Åbne op der. Lige her nede under, så vi skal der jord nede under. Kom op igen. Der er jord lige her. Åh. Den der gris skal væk, helt ærligt. Stræb den. Nej, så bliver alle grisene sure på mig. Det kan vi ikke have. Jeg skal være venner med alle. Nå. Så med andre ord skal det bare være uvenner med mig. Ja. Yeah. Ej. Fuck, der er mange. Ups. Du smadrer lige. Det var en uheld! Der er så meget hævn. Det var så meget uheld, det der. Jeg kan godt lide, at du fik guldstøv af det. Jamen, man får gold nuggets. Det smider de. Pæn nugget. Ja, og de smider også rådent kød. rådent kød. No. Wow. Giv til min XP. Det er ikke, hvem synes, det er dine? Jeg slog dem. Jeg gjorde også. Nej. Jo, ikke jo. Nej, ups, jeg kom til at bruge mit vand herinde.
Er det godt? Nej, fordi hvis du bruger vand inde herinde, så siger du bare, pssst, så er vandet væk. Åh, det er ligesom det der, hvis man sætter en seng herinde. Ja, så eksploderer den. Det er så fucked. Det giver da meget mening. Og det... Nej, du skal ikke sove her. Jamen det var det også, ved du hvorfor? Det er fordi, der var en bug på et tidspunkt nemlig, at hvis man sov herinde, så skete der en bug i Minecraft. Så det var bare hans måde at løse det på. BUM! Så eksploderer man, og så dør man. Helt er ret fedt. Det er bare sådan, nej, du skal ikke sove herinde. Du prøv lige at tænke, hvor egentlig var ondt. Prøv lige at tænke, hvis du faktisk ikke vidste det i forvejen. Ja, yeah, faktisk. Så springer du bare i luften sådan, like, her sky, du kan bare lade være med at sove herinde. Det var egentlig være ret sjovt. Så der, man kan jo ikke gøre for det, for man vidste jo ikke. Det er jo ikke sådan, det står, du må ikke sove i helvede eller sådan noget. Du må ikke sove i helvede. Tonight, we sleep in hell. Hvor de tør, at de flyver helt langt væk, når man rammer dem. Ja, jeg glæder mig til, at vi får dækket det her sted. Jeg går til det andet. Nå. Oh my god, så jeg skal bare med byggearbejder, så kan du bare prøve at lege med det sjove. Ja. Lad mig se. Synes I ikke bare, nu skal jeg bare gå rundt, og så skal jeg bare være asiole overfor dig, så ikke... Nej! Jo! Nej, det må du ikke, så bliver jeg ked af det, jeg græder. Jeg har mistet halvdelen af mit liv. Ja, se. Det er ikke en god ting. Det er fordi, det er derfor, det er deres haven. No! Det er forbandelsen. Nom. Oh shit! Det lyder slemt. Oh shit! Åh, hvad er det, den lavede lys? Glow! Jeg gør lige, den laver bare sådan et lys. Hvor er der mange, og jeg kan tabe dem! Læg! I det mindste, vi er næsten udødelige, så længe vi har den potion der. Ja. Ellers er du død. Ja, det er lige, så jeg bliver rigtig, rigtig ked af det. Åh. Det er også et meget risikabelt sted, det her. Ja, lige nu. Mm. Prøv lige at tænke, hvis vi bygger dem sammen, sådan at monstrene sådan kommer hen mod hinanden. Det kunne være ret fedt. Sådan Hey, jeg tænker lidt, hvis du havde den der silk touch, vil det så sige, at du kunne fjerne den her, uden at vi skulle i stykker? Hvad for en? Den der spawner dem. Desværre ikke. Det kunne man før i tiden, hvis, men man kan ikke mere. Åh. Og alligevel, når du placerer en mob spawner, så spawner de bare, hvad det hedder, grise. Nå, ja, okay. Man bliver nødt, for at kunne spawne andet end grise, så skal man bruge en mod. Åh, så mod er kedeligt. Desværre, det ville være nice, hvis vi kunne... Det skulle være originalt, ingen mods. Hvis en spawner mod er ikke så gay. Sagde du lige, at det spawner ikke er så gay? En spawner mod er ikke nær sådan en mod. Men det er stadig lidt trist, men så bryder man reglerne. Fordi tørne, jeg kan ikke dræbe dig, fordi de bliver ved med sådan nogle fucking noobs. Det er bare sådan... Jeg kan ikke lide mine tænder, de laver den der... Sådan der... Jeg skal allerede næsten til at drikke min næste potion. Ja, det ved jeg heller ikke, hvornår jeg skal, men... Jeg tror, jeg gør det nu. Så har jeg sådan lidt ekstra tid. Jeg kan godt lide, selvom jeg har bygget og sådan noget. Så er jeg faktisk blevet level 7. Det er godt nok gået hurtigt, det startede du ikke med 1? Jeg startede med 0. Kæft, du har fået meget. Ja, jeg har faktisk ikke dræbt ret mange. Det er ret, jeg synes man får så meget, det er virkelig fedt. Det er virkelig, virkelig godt, god måde for XP på. Er det ikke noget med dem, og så de der små sølvfisk giver meget? Sølvfiskene giver kun godt, fordi der kan være så mange på et sted. Til gengæld er de også ret aggressive. Ja, de er ikke mega sindssyge. Hvis du slår på en sølvfisk, uden at den går... Altså, en sølvfisk, hvis der ikke er nogen mennesker i nærheden, så går de ind i sten og gemmer sig. Og så hvis der er en person, der lige pludselig slår på en sølvfisk, og den ikke dør på et slag, så ligesom så tilkalder den agtig nærmest sin alle de andre. Og så kommer de andre ud af stenene, og så kan der bare komme flere tusind sølvfisk på en gang. Hvor uhyggeligt egentlig. Som bare begynder at de gemmer sig i stenene. Ja, og så begynder de bare at smadre løs på dig bagefter, sådan en fanden.
Det er ret uhyggeligt. Så pimslapper de en. Og så dør man. Lige, der er rigtig mange. Åh, oh, lol, der er en, der bugger. Okay, der er to, der bugger. Ja, der er lige nogen herinde, jeg kan dræbe. For nu står det ikke sådan udenfor. Jeg er ikke mere, potion. Det er ikke godt. Nu skal jeg bare dræbe alle dem, der ligger udenom den her. Så er den her også færdig. Fedt! Fedt, man. Spar. Fedt, man. Badkar. Så jeg skal et badkar, ikke en spa. Nej, men et badkar er godt. Er det? Jeg har aldrig nu sådan rigtig været... Aldrig nu sådan, rigtig badkar. Kunne være, at man var lille. Jeg kan godt lide badkar. Der havde vi sådan en... Vi havde sådan en vaskebakke-agtig noget. Det tror jeg faktisk også, vi havde. Og så sad man i den. Og jeg går lige, jeg har faktisk lige kommet i tanke om, måske var min lyd lidt for højt. Så. Altså med Minecraft, så det er nok ikke, det får vi nok kommentarer på i den første del af det. Dammit. Oh. God damn it. Fuck det. Det yeah. Må bare sige ja til. Ja, så kan I ikke høre så godt. Det er lige meget. Det. Yeah. Man kan også godt, jeg tror også man kan høre på, at det her det er før spisetid. Hvordan? Fordi så er man sådan, ikke nær så hyper og sådan noget. Nå ja, det er rigtigt. Det... Se, de bakker de der, ikke også? Åh, oh, du slog den væk. Lad være med at bok! Det er så mærkeligt, man kan slå ild. Ja, sådan, prøv at tænke, om man gør det i virkeligheden, hvor nemt det ville være at være brandmand. Slå ild, ikke sluk ilden. Ja, slå ilden i stykker. Så virker ilden ikke mere. Jeg har slået ilden i stedet for at slukke den. Lord. Sådan der. Svist, vi kan godt bruge din piece, vi kan skyde alle dem der er udenfor. Åh, oh, shit, der er også en En ja, en jeg kan godt lide, at jeg ikke vise, hvad de hedder. Det er en gæst. Nu ved jeg det. Jo, altså, jeg kan også godt høre den. Hej. Goddag. Så der også kort, der var sådan en. Åh, oh, godt, så begynder du bare at bevæge dig. Hvad mener du, at burde der inde, så bevæger du dig bare sådan, fordi det kom en. Jeg ved ikke om I har set det, men vi har fået partnership. Ja. Ja, det skal lige siges, det er ikke til igen. Det er der mange, der tror. Der er også lige en ting, det er fordi der mange, der tror, der er det og sådan. Som er lige nævnt. Og på generelt vil jeg lige sige, hold jer væk fra dem, de er ikke det værd. Nej. De er fine nok. Lige så snart du prøver at gå ud af dem, så er det sådan like, altså hvis du gerne vil lide dem, så er der lige pludselig tid til at hjælpe dig, men lige så længe inden, så er det sådan, at de er glade med dig. Det er ikke godt. Altså, min anden channel er med dem, og jeg har i hvert fald indtil videre tænkt mig at forlade dem med den, fordi de er ikke det værd. Altså, de ser fine ud og sådan noget, men de holder ikke, hvad de lover. De lover sådan ligesom, altså... Hvis det var sådan, altså, de kunne sagtens finde på at love dig, at du kunne få en diamant for hver eneste video, du laver. Men ja, det kan de ikke overholde, og det lover, og sådan gør de. Og sådan lokker de desværre en masse folk til, og så kan de ikke overholde, hvad de lover. Og ja. Og så er de dumme. Ja, så lad være med at tage dem. Tag normalt de alle andre. Der er rigtig, rigtig mange andre netværk, som er meget bedre. Au. Men ja, så vi har også fået partnership på den her. Det sjove er, at vores channel er faktisk kun lige lige præcis en dag ældre end en måned. Vi var vist faktisk dog nok en måned gammel, da vi fik partnership, så det er faktisk ret nice. Wow, en måneds jubilæum. Det er stykke tid, det var i går havde vi, var det ikke i går, hvor vi var en måned og en dag gammel på channelen? Det er faktisk ret underligt, fordi jeg synes ikke, vi har haft den her channel i super lang tid. Det synes jeg heller ikke, og det værste er, at vi har altså jeg tror næsten, vi har mere end 12 timers video. Det var sådan, ja okay, fedt nok. I må godt kalde os nørder. Ja. Især som jeg Rita. Også. Især som Rita, hun må I godt kalde nørder. Nej. Jo. Hun er det. Du også, du mest. Hun er mest. Du er kendetegnet. Nå, hvad jeg er kendetegnet for? Skal vi til at gå tilbage op i normale verden? Ja, jeg har faktisk tænkt på at spørge dig om det. Nå, okay, godt timet.
Det har vi det med, det der med god timing og sådan noget. Det er vi gode til. Rigtig gode til. Og nu når vi tænker over det, hey, nu er vi lige en partner. Hvad synes I om vores nye design på vores channel? Altså hvis I går ind på vores channel, hvad synes I så om baggrunden og alt det der? Ja, vi er nysgerrige. Så vi brugte lidt tid på at lave det. Så. Ja, det krævede også, at vi blev lidt uenige med nogle ting og enige med nogle ting. Ja. Yeah. Overvægt, jeg synes ikke, vi var særlig uenige, da vi lavede den. Nej, faktisk ikke. Ikke så meget. Kun en lille smule. Der var kun lidt skænderi, og vi har kun stukket øjet ud af hinanden og sådan noget. Ja, så slog vi også sådan lidt hinanden og... sparkede hinanden i maven og sådan. Det er ikke så slemt. Det er ikke slap. Nej. Nej. Jeg sagde, det er ikke så slemt. Jeg sagde, det er ikke slap. Nå, nu får du mig til at lyde, som om jeg er sådan en ond person. Ja. Det er træls, man ikke kan gemme sin XP et sted. Jeg tror du til at sige, det er træls, man ikke kan gemme sit dickslap eller sådan noget. What? Nej, altså, XP! Ja? Det kunne være mega fedt, hvis man kunne gemme det, så man ikke mistede sådan en halvdel, hvis man døde. Det kunne være nice, hvis man kunne få det over i de der flasker. Det kunne være rigtig fedt. De der XP-flasker, der man kan kaste med, hvis man sådan kunne lave dem. Og så kunne have en eller anden ting, der kunne suge XP'en ud af sig. En Minecraft-støvsuger. Ja. Lol, out of memory. Jeg kommer igen. She died. No. Og det værste er, nu du kan nok ikke gå forbi jo, fordi de der grise hader mig nok endnu. Jeg er allerede hjemme. Ah. Jeg er endnu dræbt der endnu, fordi min jeg vil lige vente til min fire dem slipper ud. Oh. Og der er der 1 minut til, så jeg dræber lige flere. Mojang. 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 Lucky in. Sådan der. Men ja, tak for alt som der har set vores channel allerede indtil videre. Det er jeg sjovt. Jeg troede lige, du var ved at sige tak for, at I så med. Sådan, er vi færdige nu? Nej. Ja, tak for, at I så med. Det her det var, det var vores hurtigste optagelse nogensinde. Normalt optager vi i 1 time og 40 minutter. Nu har vi så valgt at korte det ned til at optage 20 minutter i gangen. No. Vi laver det i bite. Det er bare kedeligt. Vi laver det i bite size chunks. Dal. Så er det baby size. Er du ikke tilbage nu? Oh my, hvordan kommer der et skelet ind i vores hus? Det er fordi det pressure plate skal skelettene godt gå på, har vi fundet ud af. Det var derfor, det der skelet random. Ja, netop! Men jeg synes stadigvæk, det er sjovt, hvorfor skelettet valgte at gå indenfor, i stedet for at smadre os. Det giver ingen mening. Det er genialt. Altså, skeletterne er programmeret til, at de prøver at undgå sollyset. Men jeg har aldrig regnet med, at de kunne finde på at prøve at gå indenfor, sådan for at undgå det. Og være så desperate. Ja, sådan, please, let me in. I don't wanna die. Jeg synes, det er godt lavet, det er. Så bare... Det er så fedt. Oh my god. Oh your god. Yeah. Han hedder Peter. What? Det ved jeg ikke. Du kunne bare sige et eller andet random der. Han hedder Peter. Yeah. Og han kommer fra Lisi. Det er ligesom de der mærkelige reklamer med Luffe og Sanne. Jeg ved ikke, hvorfor nogen lige siger, hvad det kommer af, hvad jeg får kommet i tanke om. Okay. Er de der åndssvage hurtige lån der? Hurtige lån? Ja, de der, hvor du kan ringe til eller bare nærmest gå på en hjemmeside, så trykker du så lige 25.000, ikke? Lol. Der var en lån, jeg tror det var 40.000 eller sådan noget. Og så bagefter, så kommer der selvfølgelig altid, hvor du står, hvor meget du så kommer til at betale og sådan noget, hvor meget det kommer til at koste dig. Hvad tror du, det lån kommer til at koste en? 20.000! Du skulle, altså selve lånet var på 40.000, og så skulle du betale 20.000 i alt tilbage ekstra oveni. Oh my god. Så man kom... Hvorfor? Så man skulle låne 40.000, og man skulle betale 60.000. Så dyre er de, så like, hvorfor tager folk sådan nogle lån? Kæft, mand. Det er sgu da mega dumt. Det værste er, at der er et stort marked for det. Det er alligevel underligt. Jamen det er jo nemmere, du skal jo ikke rigtig vise nogen sikkerhed eller noget som helst. Du skal gå nærmest bare ind, og så får du lånet, så er det det. Men det er alligevel sådan lidt... Det er lidt sindssygt, at man kan det bare sådan... Kan vi ikke sove, inden vi går udenfor på eventyr? Jo, og jeg skal have noget jern med. Jo! Jeg skal have en hjerne med.
Du skal da ikke gemme din hjerne i kisterne. Jo. Så er den i god sikkerhed. Nej. Ja, man ved jo aldrig, hvad du kunne finde på. Nej. Zombie. Zombie Rita. Sorry. Come on. En, to, tre nu. Oh my god, svisk. Nej, så er jeg ingen pige. Oh, det er mig, der har dem alle. Au. Okay, jeg dør. Did you die? Nej, du skal ikke slå mig så. Jeg skal ned. Siske, kan vi ikke fikse det her, for nogle gange er det svært at gå ned. Siske, du har et stort hoved. Bare. Det er en jeg skal ned. Altså, så kunne man bare gøre sådan der. Ja, hvorfor havde vi ikke tænkt på det? Siske! Det gør det bare endnu værre! Det hjælper ikke noget, så skal man gå op sådan der, så kan man bare falde ned, boink. Altså, hvis man havde et hjerte, så dør man. Boink. Nej. Nå. Det er så trist. Trist musik. Hey, hvilken vej går vi? Ja, nu skal den vi på eventyr. Hvad siger I ser? Okay, vi tager den vej. Hvis vi ser sgu den her vej, så tryk her. Hvis vi ser sgu den vej, så... Pas fem for, at vi graver ned. Det overvej ikke, hvis vi lavede det som interaktivt. Det begynder de der, hvor man kan klikke. Prøv at se, hvor åndssvagt det ville være. Sådan. Så går vi hver sin vej op til begge veje. Og så... og på det ting, så det værste er, så hvis man trykker på den ene, så lige pludselig er vores ting anderledes. Det vil være totalt fucked up. Jeg skulle op i bjerget i stedet. Det ville give sådan en dejlig udsigt. Det er. Ja, nu synes jeg, at vi skulle have lavet vores hus i stedet. Okay, nu har vi også en numse, så... Ja, så skulle vi... Ja, det kunne være sejt, hvis numsen havde flået. Den flyver rundt. Ja, hvis den var sådan, den var sådan højt op, så den nærmest den fløj. Det ville have været nice. Åh, oh, det kunne have været sødt. Ja. Det var den her vej. Og den der vej, der kom vi også fra i starten. Nå, er det rigtigt? Åh nej, så møder vi, så støder vi ind på en jungle. Hey! Junglen er derovre, Svist. Skal vi så ikke gå forbi junglen, den der vej, hvor vi... Du ved, episode 1, der hvor vi kigger op mod sneverdenen. Der kan vi jo gå hen. Åh, altså den er derovre, junglen. Nå, så... Åh, vi har været igennem sneverdenen, har vi ikke det? Nej, men der var jo et sted... Vi skal ikke gøre noget, så tager vi den her vej. Nå. Ellers så kan vi have gået på gensyn med en gammel kending, lol. Ja, det er her, hvor sneverdenen er, og junglen. Se, det var den der vej, hvor jeg sagde, nej, vi går på den anden side. Ja, netop. Skal vi se, hvad vi gik glip af? Ja, så kan vi sikkert glip af sådan 10 diamanter. Ja, så ligger der bare diamanter over det hele derhenne. Det kunne se så trist ud, hvis det var tilfældet. Sneverdenen! Jeg har ingen fucking pile! Der er en bok. Måske skulle vi smadre nogle kyllinger. Jeg har 13 pile, dem må du gerne få. Eller nej, du må gerne få 7 af dem, for så har jeg 6. Frækt. Ja. Yeah. Lad os se. Var det den her sneverden, vi ikke nåede at se? Ja. Spændende. Lad os gå rigtig langt væk. Nå, der er noget, der brænder. Brænder jo i sneen. Hvad er det? Sneen brænder. Der er grispasser. I skal have kyllinger. Det kommer ikke fjer over gris. Åh, jo, de kan flyve. Det er faktisk en ret. Oh my god, du er bare gået en komplet omvendte vej, hvad jeg er, så du er bare mega langt væk. Ja. Nej, ja, men jeg var gået til siden og sådan går mod grisen og sådan noget. Så du bare går lige ud, så sådan, fuck, jeg tror du følger efter mig. Fuck, hvor mange grise. Jeg vil følge den samme vej. Jeg kan godt lide den her sneverden, fordi det er ikke sådan et sted, hvor der er mange træer. Jeg synes, det er meget tomt. Det kan jeg godt lide. Det er sådan nemmere sådan at finde rundt, i stedet for at man får vildt. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at der var sådan små blomster her ved sneen. Der er virkelig, virkelig tomt her, og bare fuld af grise lige før. Okay. Hvor så mange der er hernede. Oh my fucking god, hvorfor der er grise over alt her? Jeg kan godt lide de skøjter. Skal vi lave dem til filet? Skøjtene gris. Skal vi lave dem til filet? Ja, skal vi ikke smadre alle de her grise, så har vi sådan masser af mad. Værst er, for jeg kan smadre dem, så bliver jeg nødt til at skyde dem med en pil. Fuck, hvor fedt der er masser. Det plejer ikke at være så meget det her med is. Nej, jeg synes, det er mega fedt sted, det her. Der plejer til at mega mange træer. Normalt, så når der er is, så er det ikke hele vandet, der er frosset til. Her er det sådan en hele klumpen. Der er et hul her, Svisk. Skal lige se. Det lyder godt. Vidste du, at lapis lazuli faktisk er mere sjældent end diamanter? Seriøst?
det tror jeg faktisk på, for jeg synes, det er meget sjældent med Celebis Lazuli. Men den eneste grund til, at de er nemmere at finde, det er fordi, de er, der er mere diamant i hvert eneste stykke af Minecraft, end der er med Lapis Lazuli. Men Lapis Lazuli bliver lavet i mindre bidder. Oh. Så simpelthen så er der sådan en eller to af gangen, hvorimod diamanterne er der 8 af gangen, og derfor er det svært at finde diamanterne. Det er faktisk sandt. Hold kæft, for det er en stor isverden der. Jeg synes, den er rigtig nice, og nu kommer vi ned til en normal verden. Nå, det er sådan til en sump. Men jeg kan rigtig godt lide det her. Jeg kan godt lide, dem kalder du normal. Ja, det er normalt. Normal verden. Normal verden. Og jeg skal lige have noget æde. Jeg kan godt lide, nu, prøv at se det der, hvor dårligt det der ser ud. Ja. How does this work? Og jeg vil lige komme med en anbefaling. Lad være med at så spise Philadelphia med Marbu. Hvorfor? Altså, hvis vi går for det galt i halsen, så... Så det sker ikke normalt, at man spiser noget og får det galt i halsen, bare sådan ud af ingenting, sådan like... Det er så ulækkert! Tviske... Nej! Nu er du ulækker. Hvis jeg skal komme med en ordentlig anbefaling, så smager den faktisk okay, men de skulle måske ikke have lavet det til sådan noget flødeost. Hvorfor? De skal bare holde sig til at lave den normale chokolade. Jeg elsker Marbu. Det er fedt, at de har lavet cookies også og sådan noget, men de skal ikke lave sådan noget flydende Marbu-stage, fordi jeg synes, det ødelægger sådan lidt det der med, at Marbu er noget lækkert. Som andre ord, det er ikke lækkert. Altså det smager godt, men det er ikke sådan noget, hvor man tænker om nom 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 nom. Åh, nu er der vandsiske. What the fuck på det så her? Fuck, hvor er det der random. Hvad fuck sker for det? Ved du hvad det næsten ligner? Hvad ligner det? Kan du se, hvad det næsten ligner, som om Minecraft gerne vil lave, ikke? Og så efter, de har lavet et faldersymbol. Ja, netop gør sådan der. Faldersymbol. Sådan der, lige om lidt, ikke? Så er det bare en dille på jorden. Ej, søske. Du kan godt se derovre, ikke også, søske? Søske, nej! Søske, du kan godt se det der derovre. Sådan der, fælles. Søske, du kan godt se det der kæmpe bjerg der, ikke også? Ja, det ligner et hoved. Jeg tænker sådan, det ligner en dinosaur eller sådan noget, fordi ved mig... Jeg ved ikke om det er, fordi jeg ikke kan se så meget af det og sådan noget, men det ligner ved mig, den har... Jeg tager sådan lidt screenshot, og så viser jeg det på et tidspunkt. Den har... Ved mig har den sådan to øjne og sådan en kæmpe mund. Ja, sådan er det også med mig. Det ser mega fedt ud. Sådan at der er mørkt inde i sådan to dimser oppe i toppen. Præcis. Åh! Papagæ! Papagæ! Jeg fik 6 fjer. Jeg fik 6 fjer. 5 fjer. Jeg kan ikke tælle. Fuck. Altså, et 6-tal er den der har en rund cirkel og en streg op. Jeg kan ikke lide det der med at sige, jeg kan ikke tælle, men det værste er, at der står, hvor mange der er, så jeg skal ikke engang tælle. Fuck, du er der, hvor jeg lavede det der, hvor jeg skulle vise det der med energidrik der på YouTube. Der kom jeg til at sige, det var 9, og der kunne være 8. Fint. Ja, og jeg har fået 10 i matematik, både skriftlig og mundtlig. Hvor er det egentlig fedt. Du kan svare på de der mega svære spørgsmål, men når du så kommer til de der lette, simple opgaver. Nej. Det var ikke sådan, det skulle siges. Lette simple ting, så som at tælle nogle ting, der står foran en. Skal vi ikke gå om bag det kæmpe bjerg, og så se om der er en gråt i nærheden? Gråt i Jo. Jo. Jeg kan ikke lide at lagger på grund af, der lader så meget terræn. Hey, det er det der. Lol. Det var øjnene. Lol. Jøj. Hvad kom? Det ser ret dybt ud. Det værste er, at vi er jo oppe i et bjerg, så vi skal jo meget langt ned. Hvem siger, at det ikke går? Prøv lige at tænke, hvor epic det ville være, hvis det havde ført ned til et sted, hvor der var diamanter. Ja, eller en mineskagt. Nej. Jo! Nej! Jeg elsker! Se, skal der dybt? That's deep, man. Oh. Wow, dude. Hvor blev den af? Da. Det lød slemt. Du ved godt, der er rigtig mange fra Jøsse, det godt kan lide, når du skriger. Hvorfor kan de det? Men altså, så får de noget at grine af, eller hvad? Så skal det dårligt sted at gå AFK, det der.
Se, hun er suicidal. Hun vil gerne lave selvmord. Det ved hun. Det ved I bare ikke. Eller hun ved det ikke selv. Men jeg har programmeret det ind i hende. Åh, ej. Så skubber vi lige hende på plads. Sådan der.